The key theme is that generational thinking is an incredibly powerful idea that's been horribly corrupted by terrible myths, stereotypes and cliches. Jeg er med til Ung Styrke i dag for at høre lidt mere om den her generationskløft, vi har. Jeg synes, at dagen i dag er vigtig, fordi der bliver skabt rum for os at få et blik på og lytte til, jamen, hvordan er det nu, de unge eller ungdom nu til dags, eller i det hele taget bare yngre generationer, hvordan har de det? Hvordan mødes de? Hvordan taler de om? Hvordan taler de om sårbarhed, mistrivsel og andre udfordringer, som er forbundet med det at være ung i dag? Præstationskultur osv. Det synes jeg er helt vildt vigtigt, og det er jeg bare helt vildt glad for at være en del af. Jeg kiggede meget udefra ind, altså de unge kommer ud på et markant anderledes arbejdsmarked. Og hvad vil Ung Styrke så at sige der? Jamen blandt andet, at de kan bruge kunstig intelligens til at blive løftet med 43% i forhold til de erfarne medarbejdere. Det skaber en udligning, og det betyder, at de unge skal meget hurtigere til faget. Nogle brancher, jamen så er det tidligere taget 2,5 år for at få de unge med på banen. Så har det 2 til 3 måneder, fordi de altså får hjælp. We generalize about particularly the youngest generation. We always think they're the worst ever that we've ever had, and they're lazy, entitled. That happens in every single era. There's nothing special about Gen Z in being accused of those types of things. So my analysis is really about separating the myths from reality, because the trouble is that there are real differences between generations, but they're lost in these cliches. So my main call is, don't think about your Gen Z strategy, how do you get young people into the workplace or motivated. Think about how do you connect across the generations within your workplace. Jeg synes, det har været vildt inspirerende. Jeg synes, jeg har fået meget ny viden også om de helt unge generation Z. Men det der med at forstå hele meme-delen, for det er noget, der er meget nyt for mig, og kan være noget, der foregår alle mulige andre steder end i de traditionelle organiserede organisationer, vi har i civilsamfundet. Så det der med at få nogle andre perspektiver om, hvor bor bevægelser, har været virkelig spændende. Tusind tak for i dag.